Hej Helge. Ja, den første opgave lød ligesom på, at vi skulle gøre rede for enhedscirklen. Og det har jeg gjort. Enhedscirklen den er defineret som en cirkel, der har en radius på 1 og har centrum i 0,0. Det vil sige, at i et koordinatsystem, der ser den sådan her ud. Jeg tegner den nu. Sætter centrum i 0 og sætter den her præcis på 1. Yes. Det her, det er en enhedscirkel. Den har i alt 360 grader, og da en cirkels omkreds den kan beregnes ved 2r gange pi, og vi ved at radius på enhedscirklen den er 1, så må enhedscirklens omkreds være lige med 2 pi. Enhedscirklen som den her, den kan bruges, når vi skal betragte retvinklede trekanter, og når vi skal opnå en forståelse for sinus, cosinus, tangent. Det kan gøres ved, at vi indtegner en retvinklet linje i vores enhedscirkel, så vi får en vinkel herinde ved 0,0. Og det gør vi her. Ud til enhedscirklens kant. Og hvis vi så tegner fra punktet, hvor at den rette linje skærer vores enhedscirkel ned til x-aksen. Yes. Her har vi, som det kan ses, en retvinklet trekant. Vi ved, at hypotenusen på den retvinklede trekant, længden er 1, da det er radius på enhedscirklen. Cosinus, det er det, der er på x-aksen her. Okay, jeg vil lægge ud med at definere cosinus. Cosinus til en vinkel, som er her, er defineret som x-koordinaten til det punkt på enhedscirklen, hvor vores rette linje rammer enhedscirklen. Det vil sige, at det punkt på x-aksen, hvor vi rammer, det er faktisk hernede. Så det vil sige, at cosinus det er altså defineret hernede på x-aksen. Cosinus forkortes som cosinus, og så ser vi til vinkel, og den kalder vi a hernede. Så det er cosinus til vinkel a. Derfor er den defineret hernede på x-aksen. Sinus er defineret som det punkt på y-aksen, det vil sige her, hvor en vandret linje fra vores punkt her skærer. Så vi kan sætte den stiplet her, og det vil sige at sinus er det her punkt. Så sinus er altså den lodrette del af trekanten. Sinus forkortes til sin til vinkel a. Ja. Jeg har nu defineret cosinus og sinus. Yes. Hvis vi antager, at den her vinkel, den er 60 grader, vil det altså svare til, at cosinus er lig med 0,5, og at sinus her er lig med 0,87. Og det kan man aflæse på den her. Okay. Hvis vi fortsætter trekanten ud af enhedscirklen, kan vi se, at vi får 2 lige dannede trekanter. Det vil jeg gøre nu. Jeg håber, at man kan se det på filmen. Det kan man godt kan se. Okay. Jeg får sådan lidt op endnu.
jeg kalder vinklerne A og B. B er heroppe. Og den her vinkel kalder jeg for C. Og jeg kalder siderne for lille a og lille b og lille c. Sådan. At trekanterne de er ligedannede, det betyder, at hvis vi beregner forholdet mellem de to modstående kateter, altså sinus til a og a, er det identisk med forholdet mellem cosinus til a og sin lille stykke b. Og det vil jeg skrive op. Ja. Eller, du ved bare. At de to trekanter, vores lille trekant og store trekant, de er ligedannede. Det betyder, at forholdet mellem vores kateter er ens. Det vil sige, at hvis vi beregner forholdet mellem cosinus til a og b, gør vi ved at sige cosinus til a divideret med b, er det altså det samme som at sige sinus til a divideret med a. Og det ved vi, da alle vinklerne i de to trekanter de er ens. Det samme kan vi gøre med de to hypotenuser, hvor vi kan sige 1 divideret med c. Ja, jeg vil nu forklare, hvordan vi ud fra disse relationer kan beregne cosinus og sinus. Og vinklerne og siderne i de to trekanter. Hvis vi sætter dem op ved siden af hinanden, den her og den her, så får vi cosinus til a divideret med b lige med 1 divideret med c. Hvis vi så ganger med b på begge sider, så får vi cosinus til a lige med b divideret med c, eller det vi kan kalde den hosliggende divideret med hypotenusen. Hvis vi så vil finde vinklen til a, så tager vi blot den inverse funktion på lommeregneren og beregner den hosliggende divideret med hypotenusen. Så får vi vinklen. Og hvis vi beregner en side, en af de her to sider, enten hosliggende eller hypotenusen, så isolerer vi blot den i den her formel. Det samme kan vi gøre med sinus, hvor vi siger sinus til a divideret med a lige med 1 over c, og så ganger a ind på begge sider, så får vi sinus til a lige med a over c, eller det der vil sige svarer til den modstående divideret med hypotenusen. Yes. Tangens er den sidste relation, vi skal kigge på. Tangens er lidt mere indviklet. Den er defineret som at være forholdet mellem sinus til a og cosinus til a. Det hedder altså tangens til a, altså lige med sinus til a divideret med cosinus til a. Ja. Og det hedder den, fordi cosinus til a, hvis vi kigger på den, så kan vi også kalde den for delta x, altså forskellen på, eller ændringen på x-aksen, og vi kan kalde sinus til a for delta y. Så får vi delta sinus til a, det er delta y, så får vi delta y divideret med delta x. Og det er jo en funktion, som vi kender fra lineære funktioner, som er det der hedder, at når vi går en ud af x-aksen, så går vi op ad y-aksen. Og det passer jo godt, fordi det kan på grund af også ved at kigge på vores eksempel heroppe med 60 grader, hvor vi har cosinus til a. Hvis vi dividerer sinus til a her, som er 0,87, hvis vi dividerer med 0,5, så får vi cirka det dobbelte
når vi går 1 helt ud. Så det vil sige, at tangens, det svarer til den her afstand, hvis nu vi kalder det her punkt for E, og det her punkt for F, så svarer tangens til afstanden mellem E til F. Altså hvis man går 1 ud af x-aksen, så går vi E til F op af y-aksen. Og det er tangens. Så derfor kan tangens defineres som sinus til A divideret med cosinus til A. Ja. Vores anden opgave lød på, at vi skulle gøre rede for forskellen mellem vinkler og radianer. Radianen, det er det stykke, der svarer til vinkel B. Okay. Vores anden opgave lød på, at vi skulle redegøre for forskellen mellem vinkler og radianen. Radianen x, der svarer til vinkel B, er den længde på cirkelbuen, der går fra punktet 1,0, det vil sige her, til V's til vores vinkel A her, dens skæring med enhedscirkelens periferi, som der også hedder. Det vil altså sige, at radianen er det her stykke her, som jeg tegner op nu. Det er radianen. Vinklen derimod, det er den vinkel, vi har herinde, helt inde ved 0,0. Det er vinklen. Og det er forskellen på vinklen og radianen. Omregningen mellem vinklen og radianen x, den hedder x, som det er radianen, det er lige med vinklen divideret med 350, fordi der er 350 grader, gange med omkredsen. Ja. Og V, som er vinklen, det kan beregnes som radianen divideret med 2 pi gange med 360 grader. Ja. Det kan vi også bare kalde omformulere på en lettere måde. Så det hedder V lige med 180 grader divideret med pi. Gange med x selvfølgelig. Ja. Så det er forskellen mellem radianen og vinklen. Okay. Til den næste opgave, der skulle vi komme med et eksempel på, hvordan vi brugte relationerne, de trigonomiske relationer, til at beregne vinkler og sider i en retvinklet trekant. Man er nødt til at kende 3 faktorer for at kunne beregne en anden ting. Det vil sige, at vi her kender vinklen A, som er 50 grader. Vi kender den hosliggende, som er 5 cm. Og vi kender den rette vinkel, som er 90 grader. Så ser vi på relationerne, og vi kan se her, at i tangens, der har vi tangens til A, hvor vi har vinkel A. Vi har den hosliggende, som er her, og vi har den modstående. Det vil sige, for at vi kan beregne den modstående, er vi nødt til at isolere A. Det gør vi med at gange på B på begge sider. Det vil sige, for at finde den modstående, som er lille a, så er vi nødt til at beregne tangens til a ganget med b.
Og det gør vi på den her lommeregner, hvor vi går ind og siger tangent til 50, der vinkel A er 50, og ganger det med B, som er 5. Så får vi at vide, at siden A er 5,96 cm. Ja. Først så at finde siden C, eller hypotenusen, er vi nødt til at bruge en af dem her, hvor hypotenusen indgår. Det kunne fx være cosinus. Jeg faldt godt i den her. Hvis vi bruger cosinus, så starter vi med at opskrive den her. Cosinus til A lige med B divideret C. Så starter vi med at dividere med cosinus på begge sider. Vi skal forsøge at isolere C, som er hypotenusen. Og så bliver det, får vi 1 lige med B divideret med C divideret med cosinus til A. Og så ganger vi C på begge sider, så vi til sidst får C lige med B divideret med cosinus til A. Og det kan vi beregne med vores lommeregner igen. Så vi siger 5 divideret med cosinus til 50. Og så får vi at vide, at hypotenusens længde er 7,78 cm. Og vi kan altid tjekke op på, at hypotenusen, den retvinklede trekant, altid er den længste. Og det passer også med, at den i det her eksempel er længere end både den hosliggende og den modstående. Så det passer. Den sidste vinkel B, den ved vi er 40 grader, da der altid er 180 grader i en trekant. Og vi allerede har vores vinkel A, som er 50 grader, og vi har vinkel C, som er 90 grader. 50 plus 5 skal 140. Af den grund må der være 40 tilbage. Derfor er vinkel B lige med 40 grader. For at beregne vinklerne i en trekant, hvor at vi ikke kender andre end den rette vinkel, men vi derimod kender to sider, er vi nødt til at bruge den inverse funktion på lommeregneren. Først finder vi ud af, hvilke to sider vi har. I det her tilfælde der har vi den modstående og den hosliggende kateter. Det vil sige, at vi skal bruge tangens for at beregne vinklen. Tangens til A. Det vi så gør, det er, at vi tager lommeregneren og tager den inverse funktion af tangens og beregner derefter den modstående divideret med den hosliggende, hvilket vil sige 6 cm divideret med 7 cm. Det vil betyde, at vinklen til A, den her retvinklede trekant, er 40,6 grader. Herefter kan vi beregne, at de 90 plus 40,6 giver 130,6, hvilket vil sige, at den sidste vinkel må være 49,4 grader. Ja. Okay. Jeg vil nu redegøre for, hvordan man finder eller beregner vinkler og sider i vilkårlige trekanter ved hjælp af cosinusrelationerne for vilkårlige trekanter. Her har jeg opskrevet relationerne for at finde siderne, og her er det for at finde vinklerne. Jeg har herover skrevet et eksempel op. Hvis vi har en vilkårlig trekant med en vinkel A på 40 grader, en side C på 6 cm og en side B på 10 cm. Først vil jeg gerne beregne siden A. Det man så gør, det er, at man går og
formlen herover, hvor vi har a isoleret, a i anden. For så at beregne a i anden, tager vi en omregner og udfylder det, der står. Det vil sige b i anden, som er 10 udløftet i anden, plus c i anden, som er 6 i anden, minus 2 gange b gange c, som er 2 gange 10 gange 6. Jeg glemte parenteser. Nej, det er lige meget. Undskyld. Ja, det er lige meget. Fortsæt over i slap. Gange med cosinus til a, som er cosinus til 40. Og så får vi a i anden. Det vil sige, at vi skal tage kvadratroden. Kvadratroden af a i anden. Og så får vi siden a, som er 6,64 cm. Først så beregne vinklen C. Går jeg ned i den formel, der passer til vinkel C. Og skriver a i anden. Laver det sådan her. A i anden, så det hedder 6 i anden. Plus 10 i anden. Minus det går noget galt. Starter med a i anden. A i anden er 6,64 anden plus 10 i anden minus 6 i anden. Sådan. Divideret med 2 gange AB. Ja. Så nu har vi fundet cosinus til C. For så at beregne vinklen, skal vi jo have den inverse funktion, cosinus til C. Det vil sige, at vi får en vinkel på 35,52 grader. Okay, jeg vil nu få bevis for sinusrelationen for vilkårlige trekanter. Jeg starter med at benytte sinusrelationen for retvinklede trekanter på hver af de to retvinklede trekanter, eller deltrekanter. Altså udgangspunkt i vinkel A og i vinkel C. Så får jeg sinus til A lige med H divideret med C, og sinus til C lige med H divideret med A. Altså den modstående divideret med hypotenusen. Okay. Det vi så gør, det er at vi isolerer H. Det vil sige at den her kommer til at hedde sinus til A gange med C lige med H, og sinus til C gange med A lige med H. Sådan. Da de begge to er lige med H, så er de her altså også lige med hinanden. Og derfor kan man stille dem op over for hinanden. Så får jeg sinus til A gange
med gange med c er lige med sinus til c gange med a. Det jeg så gør, det er, at jeg dividerer med henholdsvis sinus til a og sinus til c på begge sider, og så får jeg til sidst c divideret med sinus til c lige med a divideret med sinus til a. Og det er allerede den første af relationerne. For at finde den sidste er jeg nødt til at indtegne en ny højde i min trekant, som jeg gør her, som jeg kalder H2. Og så vil jeg så bruge sinusrelationen igen for retlede trekanter, på henholdsvis den her, så jeg kan få b siden b med ind. Og det vil jeg så gøre, ja, det gør jeg herover, hvor jeg siger sinus til b lige med h divideret med a, og sinus til a lige med h divideret med b. Og det er igen den hosliggende divideret med hypotenusen, som jeg også gjorde før. Og det bliver så til, hvis vi isolerer h, bliver det til sinus til b gange a lige med h, og sinus til a gange b lige med h. Så stiller vi dem op over for hinanden, får sinus til b gange a lige med sinus til a gange med b. Så dividerer vi med sinus til b og sinus til a på begge sider, og så får vi til sidst b divideret med sinus til b lige med a divideret med sinus til a, og vi kan se at a divideret med sinus til a også er lige med sinus til c divideret med sinus til c, så det vil sige at vi kan sige lige med c divideret med sinus til c. Vi har hermed fundet bevis for sinusrelationen. Det var det for denne gang, og hvis du undrer dig over, hvordan jeg har filmet, så kan du se her. Jeg har lavet en fin anordning, hvor min telefon lå deroppe og filmet ned gennem hullet. Tak for den gang.